Mens Danmark så småt er på vej på sommerferie, ja, så har vi stadig 2-3 ugers arbejde her i Bruxelles, før vi lukker ned for sommeren. Og når det kommer til Brexit-forhandlingerne, så holder man slet ikke ferie. I parlamentet følger vi forhandlingerne tæt. Og her er det en fordel, at vores gruppeleder, Giffe Hofstadt, er parlamentets Brexit-forhandler. I denne uge fik vi i gruppeledelsen en status, og det første store emne, fremtiden for EU-borgerne i Storbritannien og briter på kontinentet, er langt fra så enkelt et emne, som det er fremgået af pressen. De reelle forhandlinger starter først 17. juli, og der ventes mindst 3 forhandlingsrunder inden efterårsferien. Vi liberale vil kræve, at der kommer en endelig afklaring af spørgsmålet, så borgerne ikke risikerer at blive taget som gidsler i det videre skilsmisseforløb. Sideløbende med Brexit er debatten om EU's fremtid i fuld gang. Sidste weekend gav S-formand Mette Frederiksen sit bud i en kronik. Og Socialdemokraterne vil have en social protokol i EU, skriver hun. I Venstre ønsker vi ikke en social union, da det ville ødelægge vores fine danske arbejdsmarkedsmodel. Men her er vores sydeuropæiske kolleger i gruppen mere på linje med Socialdemokraterne. Efter måneders hidsig diskussion var andet udkast til en fælles tekst om det sociale Europa klar på denne uges gruppemøde. Men der er stadig tidsler i teksten. I won't go into details about this, but I have a lot of question marks in the text with certain sentences. I guess some of them are simply not understandable. So having said that, I think that we have a good point here. We have a good text to move further on. I think we need another round. Ja, spørgsmålet om den sociale union deler vandene. Ikke så meget mellem røde og blå, men mere mellem nord og syd. Sydeuropæerne vil meget gerne have fælles EU-regler og for eksempel fælles mindsteløn, mens vi i Nordeuropa er imod, fordi vi godt ved, hvem der i sidste ende kommer til at betale for sydeuropæernes manglende velfærd. Hvis man vil have del i et velfærdssystem, ja, så må man også forlange, at alle betaler via skatten. Det er ægte solidaritet. Ikke mere fra Bruxelles i denne uge. Næste uge sender Lykkegaard TV fra sæsonens sidste samling i Strasbourg. Vi ses.